Så vil jeg også gerne fortælle jer, at I alle sammen, I skal bare helt, hvad hedder det, bare, I skal blive ved med at se mine videoer, så jeg, hvad hedder det, kan købe make-up for alle pengene. Ja, jeg er en dreng, og det kan godt være, at I synes, det er dumt, at jeg er en dreng, men jeg bruger altså make-up.